Og specielt ikke i sådan en kamp, som er så vigtig som den her. Der skulle det nødvendigt afgøres på sådan noget pjat. Så lykkedes det. Så flot, flot mål af Kolding her på hjørnespark. De jubler. Et flot hovedstød. Og et flot flot mål af Frank Hansen. Glimrende langskud af den lille elegante Mathilde Gorn Hansen med nummer 22, der tog chancen med venstre ben, sparker med begge ben, og Svane kunne simpelthen ikke nå bolden her efter 37 minutter af stillingen, altså 2-0 til Kolding IF, som er godt på vej til at forlænge deres ophold i den bedste danske række. Elegant set, at hun kan løfte den over. Og prøv at lægge mærke til, altså, en hver anden klub, der har mistet 4 topspillere, ville jo have kæmpe problemer. Og så var der alligevel en scoring her for AGF til sidst med nummer 3. Og det er jo Åsla Johannesen fra Færøerne. Og de har altså lige et enkelt minut endnu, men så skal det gå stærkt. Og AGF kan jo sådan set heller ikke bruge uafgjort. Jo, det kan de godt, men det løser ikke AGF's problemer. Men så fik et smart mål af Åsla, der har været med i AGF i flere år, og som er færøsk landsholdsspiller, 23 landskampe for Færøerne.